på TV3. Nu tager Bo Bæk til Roslev Kro i Med kniven for struben her på TV3. TV3 Puls stiller om til Prag, hvor årets tredje Speedway Grand Prix går i gang lige om lidt. Og senere i aften byder TV1000 på et godt gys med Twilight-sagaen Eclipse kl. 20. Programmet præsenteres af Bænke Café Klassiker. Sandwich dressing med ægte kafésmag derhjemme. Programmet præsenteres af Brandt Pyrolyseovne. Få mere tid i hverdagen.